redde den turret, de står og banker løs på fra Orkianernes side af. Ja, den ryger der. I præcis, kan vi se men nu? Nu kunne der muligvis være en fight, netop fordi Zig ikke er her. Han har TP'en om et øjeblik, men han er der altså ikke endnu. Dog ser det ud som om hans hold klarer det rigtig godt. Letter på den forkerte side med en god ultimate for Foley. Kan de følge den her op og få noget skade ud af det? De får dropped Fresh, men det begynder altså stille og roligt at blive droppet selv. Her ryger Ash dog, og nu er det altså Sivir, der er en alene mod 2 mand. Zig får som sagt lige præcis TP'en op, kommer TP'en ind og får sørget for at afslutte det her meget tæt på endnu et ace. Det eneste overlevende, det er Lennart, der står i basen og kan slet slukke øret til. Puha. Ja. Det var helt tydeligt, hvor stor en forskel det gjorde for Boxer, den teamfight, de havde tidligere, hvor han fik et par kendelser, altså han samlede rigtig mange items op. Han begynder med at gøre rigtig ondt nu, og den Rudderfix gør også, at han er forholdsvis tanky lige nu. Han kan godt tillade sig at hoppe ind i fightsene, så snart han får hans mark på targets. Og ikke nok med, at de bare lige har vundet en teamfight her. Nu har de altså også taget et par turrets i samme ombæring. Så 5 tårn til 2. Og altså en guldføring på godt og vel. Ja, 6-7.000 her. Så det ser godt ud for dem. Intet mindre. Og det er nogle personer, der er svære at spille mod, når de er foran. Fordi de er mekanisk stærke. Og, de er mekanisk stærke, og de har vinderinstinkt. Ja. De spiller for at vinde. Men de spiller måske for at vinde på en lidt anden måde, end den kamp, vi så tidligere, hvor det var meget stille og roligt, kalkuleret, en turret ad gangen. Det er et stort blodbad. Vi har næsten dobbelt så mange kills, som vi har minutter i spillet PT. Ja, det er fedt. Det er fantastisk. Selv fordi, at der er så mange kills på begge sider også. Det er noget andet, hvis det var 40 kills til det andet hold. Ja, og altså, alle fights indtil videre har været tætte, selvom de sidste 2 har været præg af oceanernes fordel. Men de har stadigvæk været super tæt. Og det er altså et spørgsmål om, hvem får den bedste åbner. Her er det Vendelbo, der får et rigtig godt death sentence, og Pritrix nødt sig til at flash. Det er i hvert fald et mindre initiate senere hen. Så, det er i hvert fald en mindre måde for Alistar at engage på. Så lad os nu se. Men det er lidt. Er det Vendelbo? Er det Pritrix, der får initiated? Og så lad holdet følge op derpå. Endnu en gang et pushning igennem midten, hvor alkemisterne ikke rigtig er klar på, hvad der sker. Så de kommer ind. Ja, et flank var en mulighed. En god box. Flash offensivt og får 2-3 mand. Ralles ind midt i det hele. Han bliver knocked op af Alistar, men er altså ikke blevet taget ned endnu. Det bliver bare om få sekunder. Her ryger det første, her ryger den anden. Og nu er der altså høj fokus på Echo. God healer Brox, og man kan ikke gøre andet end at stå inden for siden og kaste spyd ind. Og det er altså ikke nok. Wow, kamera. Hvad med det? Wow, ja, mener du. Hold nu op med det der. Mikkel. Pas nu på. Der kommer spyd. Men det ender altså med, at 2 kan slippe væk med livet i behold, selvom de virkelig fik et hardcore initiate. 3 for 1 engage. Og det er det her, de skal gøre. De er ikke kede af engage, selvom de godt ved, at de er et par tusind guld bagud. Det er de også bare nødt til med den composition, de har, hvor de har den Nar, de har den Gragas, de har den Alistar, de har så meget CC i teamfights. Og det bærer de også præg af. Det var et rigtig godt engage, der flasher ind for ultimate og for 2-3 stykker nok op mod væggen. Ja, lige præcis. Og efterfølgende så kommer Gragas, benytter sin ultimate til at sende Mr. Ralles direkte ind i fighten. Bliver han altså pulverized af Alistar. Så han blev kastet lidt rundt med. Ja, helt sikkert. Samtidig så blev Sigesak også CC'et en del, og blev faktisk kastet ind under en hipster turret, og tog selvfølgelig en del damage på den. Men også det faktum, at han ikke havde mulighed for at damage ret meget fight på den CC, det gjorde rigtig meget for afdankede alkemister. Så lad os nu se, hvad der kommer til at ske. Der er også lidt fokus omkring den her bane. Den er faktisk startet. Dobbelt ping på dobbelt så meget vision. Ja. Og den er altså nede på allerede halv HP. Foley er den første, der kommer ind og tjekker. Kan de nå at conteste den her? Han er lidt alene omkring. Ingen teammates i nærheden. Og det var altså en rask beslutning for drengene fra oceanerne. Og det har altså givet dem en Baron buff nu. Det tyder godt for dem. De har et udmærket team med masser af poke. De har god poke igennem Ash. De har god poke gennem Nidalee. Og fra Echo faktisk også har udmærket poke i hans Q. Kommer en Ash Arrow. Den misser desværre her. 4 mand samlet. On the hunt brugt defensivt. Og de forsøgte at tage dragen i mellemtiden. Men en hurtig reaktion. Sådan her. Perfekt. Det var mig, der kan min keybind. Ja, sådan her. Men ja, det er præcis, de er nødt til at skynde sig væk derfra. Prøv at se, om de kunne lige hive en dragland. De ville også gerne have den første. Det er altså ikke tilfældet. Og nu står de over for et hold, som har været super aggressiv forvejen. Nu både med 3 power og en Baron.
som er... Og den tredje drag, det er den, der giver movement speed, og den er altså helt tosset med. Og den første giver jo attack damage og AP, og nummer 2, den giver tower pushing. Så de er i en god situation til siege nu. De er nemmere ved at bare gå ud. De skader mere, og de skader mere på damage, eller på turrets. Et par ults dog nede, det er altså on the hunt, men også Ash ulti, så de to ultimates fra AD carries mangler. Lad os se, hvordan det spiller sig ud nu her. De har svært ved at håndtere de her minions. Forsøg for Vellenbo for initiate, men her kommer det modsatte. Finn ryger ind under tårnet. Kamera, lad nu være. Det er altså et trevandsflæ fra Vellenbo, og Foley er den første, der ryger ned. Lennart en lille bitte smule afsides, og selvom han får givet en god damage, så ryger hans team stille og roligt. Finn har gjort rigtig meget skade. Hourglass under tårnet. Han har brugt sin defensive ability Scott. Bliver dog taget ud af Lennart. Hook endnu en gang. Bliver altså afsluttet til Vellenbo. Velfortjent. Og de er så de sidste 2 mand, der står tilbage. Og kan altså nu pushe ned og højst sandsynligt tage en inhibitor uden problemer. Det er god til dem. Ace i det game her, dude. Ja, men det er som sagt, de er ikke nogen af dem, der sidder bag ud. De fighter til døden. Ja. Ganske simpelt. Heldigvis i League of Legends har man mulighed for at respawn, så der kommer ikke nogen casualties ud af det her. Ja. Du dør ikke i alvor. Nej, heldigvis. Det er vi nok glade for. Det, jeg tror, der gik galt der, det var, altså, vi så jo, at det var alkymisterne, der initiated. Gragas ultimate, kun på Echo, for ham ind under turret, instant bruger sin ultimate. Ja. Retur. Ingen situation er ændret for ham, men Gragas ultimate er altså en del vigtigere, da Echo han stille og roligt kan følge op og begynde at pile, fordi der er så meget CC på hans hold af. Så han gjorde rigtig meget. Han fik fokus efterfølgende igen, var inde under turret to turret aggro, Hourglass. Købte altså rigtig meget tid på den bekostning. Det gjorde han. Så sådan Finn. Hourglassen virker som et rigtig, rigtig vigtigt pick-up for Finn i den her sammenhæng. En melee AP carry har får rigtig, rigtig meget ud af at have den Hourglass. Det skal ind og være in your face. Så enten så et semi-bruiser build med for eksempel Blood of Aegis eller Ryla's Crystal er en mulighed, men også builds med Hourglass, som vi ser her, giver altså mulighed for, at man kan gå dybere, men ellers ville kunne med... Ja, det minder mig om for eksempel Diana. Samme princip. Ej, jeg kan godt se. Jeg kan næsten lave ordentlig kamerastyring. Det var da nydeligt. Jeg har ikke så meget plads med min mus. Men hvad ville de egentlig med den Ash Arrow? Det vil ramme Gragas i midt. Men, og så lade ham dø til minions, eller hvad? Nej, de var på vej. Det kan godt være. Men lad os se. Nu vil de i hvert fald have fat i Nar. Rigtig tæt på. Stadigvæk en mega narp, han har fået fat i. Han vælger fast offensivt. Får 2 mand, men det er altså ikke det ideelle. Det bliver så ikke nok tilbage, da Mikkels ultimate var en lille bitte smule over, for nu står Mr. Ralles, altså bare tager 1 for 1. Vellenbo er dog nede, og han har været god til at holde CC for dem. Zigzag har ikke lyst til at hoppe med derind. Foley forsøger at TP. Det er fordi, der er gang i botlane. Der er Echo nede lige nu. Lad os se, hvordan det spiller sig ud. Foley har så den her rød buff, så det virker godt for ham. Kan Brock så tage almost Mikkel, han har ikke så meget håb. Misser spydet på tæt hold, når lige præcis har hoppet væk fra body slam. Og jeg tror altså ikke, de kan fange Broxer her. Han er altså super glat herinde. Og de skal altså herind. Det er der minions er lige nu. Det er virkelig vigtigt for dem, når de står så langt ude på mappet, at de kan være klar til at komme hurtigt til hver forsvar. Vi har set, hvor gode de er til at rotere. Og det er altså også det, Broxer han prøver at købe tid lige nu. Nu er han dog lidt en sandwich her. Har ikke meget HP tilbage. Forsøger at tage over mod Mikkel, men han har altså masser af HP og resistances. Så kommer ikke fra. Ralles fanget! Det er ikke godt for ham! Exhaust kommer ned. CC. Nogle gange så bider deres aggressiviteten lidt i bagdelen nu her. Så glat var Broxer heller ikke. Nej, åbenbart ikke. Der var ikke meget ål over ham lige der. Apropos ål. Ved du så egentlig, hvad man kaldte elektriske ål, før man opfandt elektriciteten? Jeg vil godt vide det. Mind blown. Ja. Kaldte man den bare au-au-ål, eller hvad? Det må da stå et sted. Kan vi ikke chat? Det er en mission til jer. Find lige ud af, hvad elektriske ål de hed, før man opfandt elektriciteten. Mig og Jern, vi er intrigued. Vi vil vide det. Ja, jeg er helt struck, dogger. Ja. Det vil slet ikke være en... Men hvad er det nu, hvad hedder de egentlig på engelsk, elektriske ål? Electric Eel. Hedder de det? Ja. Okay, fint. Så vil jeg specielt gerne vide det. Ja. Måske fandt man bare ikke elektriske ål før dengang. Jeg tror ikke, de hed dildo landbrug. Altså, de har nok troet, det var hekse eller sådan noget. Hekse, ja. Hekse i forklædning. Nå, tilbage til gamet. 45 sekunder til dragen. Og tilbage til Vir, specielt. Ja. Når altså komme væk derfra.
havde lige præcis vision nok til at spotte det. Rotationen. Endnu en gang, Mr. Rallis ikke rigtig med, når det sker. Han har været lidt en loner i det game her. Forsøger at bidrage med sin Ash Arrow, men... Nå, men den her gang ser vi ikke børnehaveudflugten ned for at hente minions. Nu er det Rallis dernede hen minions, og resten af teamet, de står der lidt omkring tårnet imens. Og det er altså midlane, hvor inhibitoren sad. I mellemtiden toplane, den bliver altså pushet imod dem. Så der er altså ikke mulighed for at ligesom have 3 lanes til at lægge pres på. Nej, ikke lige nu, nej. Men de har stadigvæk de 2 lanes. De har fået inhibitoren ned i midten. Baron spawner om 30. Det kunne godt være et flank her. Eller hvad? Flanket er flanket. Den bobble der. Men der er så ikke noget initiate endnu. De vælger at komme tur. De er rigtig bange for Foley. Han er på vej. God box. Sikrer en masse CC på ham. Vi ser en Ekko vælger at gå offensiv sammen med Zigzag. Så får de altså slettet den her. Men nu bliver de altså begge to ramt. De er altså mellem 3 boosters. I mellemtid, i den anden side. Godt ryger. Og Zigzag har han købt nok tid. Det har han. Fin stun, og her kommer assistancen. Mr. Rallis med ikke så meget HP, men med masser af damage nu. Ekko slettet. Men Pritrix, altså den sidste mand stående. 5. ace, 6. ace. I hvert fald ace. Ja, altså vi er ikke kommet for at danse. Nej. Så vi er glade for at se nogle blodbad her. Vi er altså nu oppe på 32 kills til Aarhusianer og 27 kills til Audange Alkemister. Det er et regulært blodbad det her. Og jeg er fint med det. Ja, nu begynder Tårne og Inhibitors også at ryge. Jeg tror ikke, de kan nå at ende på den her. Der er jo vel 15 sekunder til den sidste spawner, men de giver i hvert fald forsøg. Sevilla den første. Hun må ikke blive fanget. Man skal prøve at købe noget tid, men det er rigtig, rigtig svært som hende alene. Der kommer den næste Øgert. Han kan måske lave lidt mere larm. Bliver instant-hooket, så snart kommer det ud. Og nu bliver han altså CC. Ja, ultimaten er væk, og Broxer hopper ind for at give det burst damage. Almost Mikkel er spawnet. Kan han gøre noget? Lidt er nødt til at gå tilbage. Han når lige præcis en sandwich. På endnu en gang Mr. Rallis. Vendelbo. Exhausten på ham for at se, om de kan fange ham. God slow efterfølgende. Mikkel vælger offensiven. Og nu kan Pritrix gøre det sidste CC. Jeg tror helt sikkert, at han kommer ned derfra. Og de andre skynder altså væk for at back i mellemtiden. Hvad kan de bruge det her til? De har mistet en masse i basen. Der er snart super minions på vej i en ny lane. De har måske mulighed for at tage Baron. Kan de det? Altså, det er deres last chance. Baron er et fantastisk sted for Ekko, by the way. Det er et fantastisk sted for Ekko, men det er også en fantastisk mulighed for Audange Alkemister til at sidde og stå lidt inde i basen. De er så stadigvæk godt og vel 8.000 rigsdaler bagud, så der skal ske et eller andet. Så jeg forstår godt, de tager chancen lige nu. Her kommer slået ned. Kan han nå at hoppe derind? Får sig ikke stunnet ned, og kun på halv HP. Det går ikke super stærkt, det her. Det gør det godt nok ikke. Så vi er oppe i tempo, men de har selvfølgelig heller ikke taget så meget skade for ud over poke. Broxer er klar til at stile. Lad os se, hvordan det her ender. Broxer! Og stille og roligt. Hamza et killer hopper ud igen. Det var altså textbooks fra hans side af. Ekko ryger dog, da han lader pres på midten. TB retur. Oh my god, Zigzag! Everybody wants to be the hero. Zigzag for dalen. Nå, jamen, de fik denied, at Audange Alkemister fik Baron havde mulighed for at komme tilbage måske på den måde. Så når vi får de respawns fra Oceaners side af, så har de mulighed for enten at bare gå ind og se, om de kan finish, eller så tage den lidt mere textbook, og så går vi toppen og tager den inhibitor også. Ja, så der står umiddelbart ikke meget i vejen for dem. Ja, den fjerde drag, så den er ikke så super vigtig, men ikke rigtigt. Igen, for sikkerheds skyld, nu kan de altså tage det stille og roligt og lægge markant presset på. Et enkelt outer turret står tilbage, og ellers er det altså et sidste inner turret. Men lad os nu se, hvordan det ender. Jeg kunne godt tænke mig at pointere, at Rallis endnu ikke har valgt at opgradere sin sko. Han render ikke så stærkt. Det gør han ikke, nej. Det er køligt nok. Til gengæld slår han hårdt. Han har jo Phantom Lance. Ja. Men den movement speed fra boots, den bliver amplifieret af Phantom Lance, så han vil blive en del hurtigere, hvis han allerede tager den sko. Ja, for den giver procent. Sådan et par Nike Shocks der. Ja. Skal han bare gå mobility boots? Gul. Nej. Jeg synes, han skulle erhverve sig et par Boots of Swiftness med Alacrity enchantment. Så har han fået kondisko på. Så kan han løbe så hurtigt, tilbage til sæson 1, så kan han gøre en epic gamer ved den der. Spell shield.
igen, super svært at initiate, uden noget forløb for det, hvis det skal være på Ash. Her kommer det unge swap, bliver dog disengaged. Vellen bliver initiated, Ignite'en går ned på ham, de går så all in på ham, forsøger at vende fokus til Zigzag. De har faktisk givet rigtig, rigtig meget skade, uden at tage noget selv. Dog, jeg er den bedste. Han skal retur i basen hurtigst muligt. Finn skyder Foley. Han har dog snart sin passiv klar, kan måske prøve et re-engage, men Sivir skal altså skynde sig retur, har ikke særlig meget HP, og det er altså en lækker bisken for Zigzag og de andre lige nu. Foley bliver fanget en lille smule, han har ultimaten for at så kun ramme Sigge, og det er ikke nok.